Flere og flere unge som bør er blevet mere tolerante over for vold på grund af de her voldelige spillere. Og de bliver mere vant til vold i hverdagen, og det er jo slet ikke godt. Nu er lille Børge fejlet igen. Nu ser han porno, og porno, det kan gøre en meget indadvendt og generet. Og det gør samtidig med, at man kan misforstå konceptet sex. Far! Kan komme op og være lidt social sammen med alle de andre? Nej, far. Jo! Nu kommer nu! Au, okay. Ja! Teletubbies! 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 Shit! Ja, nyhederne! Ja! Nogle spændende nyheder. Nej. Et skoleskyderi. Kun 3 døde. Jeg drak fag i mit spil i går. 100 kills. Ja, hvor fanden skal du hen? Skal ud. Okay. Så kommer jeg tilbage om 10 minutter, så slår jeg. Okay. Hvor fanden skal du hen? Jeg er oppe på skolen. Okay. Okay. Optager. Flere og flere unge som Børge. Fuck ja. Fuck det hele op. Flere og flere unge som Børge. Hvorfor er det, jeg glemmer, hvad jeg skal sige hver gang? Malle. Malle. Snak med dig. Sig hej til alle sammen. Sig hej til ham. Sig hej til alle sammen. Fint nok, jeg kommer lige. Farvel. Farvel. Au! Jeg kan sparke mig! Ikke nu! Jeg kan komme på din sofa. Hvad? Hvordan kan jeg åbne den med røven? Nu! Okay. Nu er jeg... Hvad fanden er det ikke, Jacob? Børge! Hør Børge, Jacob! Det er fandme en over! Kan du komme op og journalist? Samtidig med, at man kan misforstå konceptet sex. Det er også meget godt.